Her ser vi Carl von Linné. Han var en svensk botaniker og læge. For hans opdeling er, at et hvert dyr eller enhver plante tilhører en art. Arter, der ligner hinanden, tilhører en slægt, der igen samles i en højere kategori, osv. For eksempel kan man sige, at arten musvåge tilhører slægten Buteo, der tilhører familien høgefugle, der hører til ordenen rovfugle, der hører til klassen fugle, der hører til rækken hvirveldyr. I 1735 udgav Carl von Linné sin berømte bog Systema Naturae. Denne bog for at klassificere og inddele planter og dyr ud fra kategorierne domænerige, f.eks. dyreriget. Du født i 1707, og han døde i 1778. En af Linnés største bedrifter er indførelsen af en systematisk og konsekvent navngivning af planter og dyr i form af et latinsk navnesystem.